I sidste uge lavede jeg en kæmpe jinx. Hvad hvis jeg bliver syg eller blandet? Jeg har nemlig ikke 7-9-13 været syg sådan rigtig her i efteråret endnu. Det skal man lade være med, fordi jeg har været snot forkølet siden i torsdags. Og det er søndag i dag. I dag skal vi holde noget Mortens aftensagtig noget om søndagen i stedet for på den rigtige dag. Det skulle vi egentlig have holdt i går. Men i dag er vi friske nok til det. Så jeg skal have lavet and og flæskesteg og alle de der ting. Jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt at vlogge i dag. Nu går jeg lige herud til min family. Fordi jeg prøver jo at vlogge sådan her hver uge. I hvert fald en dag om ugen. Så nu bliver det lige i dag. Vi er løbet tør for havregryn. Det er jo sådan noget, man ikke må, fordi vi er tre personer, der spiser havregryn til morgenmad. Første prioritet blev Viola, fordi hun snakkede ikke om andet, da vi vågnede. Så jeg vil køre afsted efter nogle havregryn. Dejligt. Godmorgen. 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 Hvad spiser du? Yoghurt. Yoghurt, ja. Hvad er der i din yoghurt? Hvad? Hun plejer at sige havgrøn. Hun vågnede bare og var sådan, morgenmad, og så morgenmad, yoghurt, havgrøn. Og så rullede vi gardinen op, så sagde hun, godmorgen. Så nuttet. Men jeg selvfølgelig har aldrig sådan noget, man lige filmer. Nå, jeg vil få kørt afsted og købe de der havgrøn. Hvad mangler vi ellers? Jeg tror, vi mangler nogle svisker til anden. Salt til opvaskemaskinen. Salt til opvaskemaskinen. Så kedeligt, som det kan være. Ja, nå. Ja, det vil jeg køre afsted og hente nu. Jeg har fået handlet og spist morgenmad, og nu vil jeg ringe til min mor, fordi at, det er mig, der skal lave anden. Fordi vi skal være her, og jeg er lidt i tvivl. Jeg har kun prøvet at lave anden én gang, som var jul sidste år, og det er jo lang tid siden. Jeg synes godt, jeg kan huske noget, men jeg husker ikke meget. Og min mor har ligesom prøvet at lave det et par gange mere end mig. Så nu prøver jeg lige at ringe til hende og se, om, om hun vil hjælpe mig. Okay. Hallo? Hej mor. Den der anden der, ikke? Ja. Den skal vel ind sådan snart? Ja, det kan du bare gøre. Ja, men jeg kan bare ikke lige helt huske alting. Skal jeg prøve at sige, hvad jeg kan huske, og så må du sige, om det er forkert? Ja. Altså, den skal åbnes op for, og så skal man lige sådan fjerne, om der er nogen sådan fjer og sådan noget. Ja, og også, om der er noget inde i den. Om der altså er sådan indmad, eller nogle rester eller et eller andet, der skal ud. Ja, lige præcis. Ja. Og så skal den dubbe sådan lidt tør med noget papir. Ja. Og så skal den gnubbes godt til med salt. Ja, og peber indvendigt også. Og peber også, og indvendigt også. Ja. Hvis man lige laver en blanding op i en lille skål, så er det lidt nemmere. Ja. Jeg har købt groft salt. Er det bedre, bedst med fint eller groft? Ja, det tror jeg, det er ligegyldigt. Okay. Ja. Og så skal den have sådan æble og svisker ind i sig. Ja. Og så skal den ind i ovnen, og så synes jeg, jeg læste noget med, at den skal starte med at ligge med siden, med brystet nedad, jeg ved ikke, i en time eller sådan noget. Lige præcis. Skal den ligge bare i brædepanden, eller skal den på en rist på brædepanden, hvor der er vand i? Det kan jeg ikke huske sådan noget. Det er bedst på en rist, og med, godt med vand nedenunder. Okay, jeg kunne sådan set huske det, så nu skal jeg lave and, håber jeg. Vennerne. Hej. Jeg skal lave and. Jeg støtter. Kan du sige som en and, Viola? Ja, det siger den nemlig. En ting om mig, det er, at jeg er ikke særlig god til sådan råt kød af alle former, så at jeg skal lave den her and, det er lidt et, altså selvfølgelig, det er sådan noget, man skal kunne, føler jeg. Så selvfølgelig kan jeg også det. Men jeg kan bare indrømme, at det er nok ikke lige det, jeg synes er allerfedest i hele verden. Sådan noget skulle godt være anden der. Den laver jo ikke sig selv. Skål med salt og peber. Hvis jeg nu laver en blanding af noget fint salt og noget groft, så er det hele garderet, er man ikke det? Jeg kan ikke huske 100%, hvad jeg gjorde sidste år. Jeg kan knap nok huske, hvad vi lige har snakket om, så det er jo super. Jeg får min ringe af. Nogle gange kan jeg, nogle gange kan jeg ikke. I dag ville være et rigtig dejligt tidspunkt, at jeg kunne få min ringe af, fordi hvor har jeg ikke særlig meget lyst til. Så for gengæld, jeg havde min ringe på sidste år på det her tidspunkt. Prøv lige at skylle mine fingre under hængen. Af med forlovelses- og vielsesring, fordi dem magter jeg, der ikke skal fittes ind i alt. Godt. Jeg tager noget køleskabet. Her har vi drengen. 3 kilos kampvægt på dyret. Det føles så mærkeligt, sådan noget kød. Jeg har det så svært, at jeg skulle røre ved dyr her. Det kan man nok ikke gøre så meget ved. Jeg tror, jeg skal bare gøre det nu. Jeg kan ikke se den, men hvem her er min ven? Høj, hvor er den. Hvor er den tung. Ej, den er slippery. Kom her, ven. Goddag, du. Jeg ved ikke, hvad jeg hiver af lige nu. Måske det er ikke noget, der skal hives af, men jeg synes, det så lidt mærkeligt ud. Okay, nu står den lige her engang. Niklas! Vil du ikke lige hjælpe mig? Jeg skal have køkkenrulle. Vil du ikke lige lugte til den? Altså, jeg tror, den lugter fint, men jeg ved ikke, hvordan den anden skal lugte. Den er vel naturligt, den har noget lugt. Det er jo ikke sådan, jeg tænker, at putten lugter dårligt. Hvor siger du, den lugter? Han ikke slet ikke lugter. Nede i numsen. Jeg tror ikke bare, det er almindeligt andet lugt. Jeg tror, den ville stinke, hvis den var dårligt. Det er sådan. Det lugter bare sådan lidt kloragtigt. Eller er det mig? Ja, klor, det er en meget god slås. Ja, godt. Tak. Der var en 4. Den kan vi lige få af. Er det bus? Vi vil have en is. Ja, vi vil have en is. Snakke! Ja, snakke!
Ja, babyerne, de siger way, way, ikke? På. Ja, du kører. Det er lidt som om, at du bliver stoppet, hver gang du finder dørtrin. Skal mor hjælpe? Det er også irriterende, at vi har dørtrin. Det forstår jeg godt. Ja. Wow. Det er dørkamp. Guitar. Det er guitar. Ja, okay, ja, så din lille mor. Kan du spille et lille nummer? Ej, den stemmer godt. Hold on. Skal jeg først spille hold on? Jeg finder her. Good luck, daddy. Okay. Ja. Jamen, kan du ikke høre det? Hold on. Niklas er ved at putte Viola til lur. Jeg har lige prøvet at tæmme mit hår. Det bliver altid så sygt ulet, og det trænger virkelig til at blive klippet. Det skal jeg også her om 2 uger eller sådan noget. Det er også over 1 år, siden jeg er blevet klippet. Og min anden har det godt, tror jeg. Jeg har været ude og vende den og give den væske 2 gange. Men nu håber jeg bare, at den står og hygger så godt. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se. Den har det godt, og den dufter dejligt. Så håber jeg, har jeg gjort et godt stykke arbejde. Det finder jeg jo først ud af mange timer. Så blev der lige leveret varer midt i det hele. Skal jeg lave et lille hul? Det tror jeg nok, jeg skal. Måske. Lad os tage det med ind i hvert fald. Sidste 2 poser. Godt, godt, godt. Og lige luk døren også, ikke? Skulle jeg nødt til at lukke al varmen ud. I står vitterligt på en kastanje, hver gang jeg filmer herude. Jeg synes, det er lidt grinere. Lad os se, hvad vi har købt. Tortillas. Uha, det lød ikke så godt, det der. Spinat. Jeg har jo sådan set blokeret min vej hen til køleskabet, men der er lige 3 liter mælk her også. Måske jeg lige skal åbne køleskabet og sådan lige bane mig en vej. Der var 1, der var 2, der var 3 liter. Hvad har vi ellers? Kalkun, bacon, fiskefrikadeller, ost, tærtedej. Sådan nogle skinkesnitsler, tror jeg. En smør og en kødpølse. Jeg kan egentlig ikke lide kødpølse, men jeg tænkte, det var smart til Viola, for det er øko, så det tænkte jeg, det var nok meget godt, at det var på tilbud. Det er jo mere at lade hende smage. Okay, ribkødpølse. Det er mere at lade hende smage lidt af hvert, jo. Okay. Den vil bare ikke ind i køleskabet, den kødpølse. Grønkål, det er nemlig i sæson, og jeg synes, det er lækkert med grønkål i salater. Der er så en meget lille fesen spidskål også. Det er lidt øver, at den er så lille. Det er selvfølgelig ulempen ved at købe online. Så ved man ikke, hvordan tingene har det. Bananer. Rigtig mange bananer. 10 bananer, tror jeg gerne, der skulle være. Æbler. Jeg elsker Ingrid Marie æbler. Det er mine yndlingsæbler. Så jeg nyder, de i sæson lige nu. Nu har vi ellers en agurk, som virkelig er stor. Og løg. Det tror jeg, der er 2 squash her i. Yes, det var nemlig lige præcis det, der var. Yoghurt, Violas yndlingsyoghurt, og den her kirsebær fra Yogi, så den skulle hun selvfølgelig også have. Tunsalat, fordi det kan jeg godt lide at have med til frokost. Laktosefri feta hedder det. Æg, hvor pokker kan I være, venner? Mere ost, mere pålæg. Skinketærm, for det kan Viola også rigtig godt lide. Gær, så jeg kan bage med. Og hytteost. Havredrik til mig. En havregryn også. En faxekondag, som jeg tænker til i aften. Hakkede tomater og sådan noget tomatpasatar. Min og jeg har købt den, til vi skal lave lasagne. Så også mornæssauce, rødkål, rugbrød og soja af cuisine something. Og lasagneplader. Sidste pose. Sådan nogle snack her. Viola elsker dem, så det er altid godt at have, at de er på tilbud. 2 Pepsi'er. De kan virkelig ikke begge 2 værter. Så det bliver den ene, der kommer på køen, og så den anden sådan en reserve. Jeg skulle til at sige, hvad pokker er det her? Det er kattemad. Det var sådan ugens gratis gave. Og vi har jo ikke kat, men det har min mor og far, så den kan kattene derhjemme på. Flere hakkede tomater og noget mel. Så var der tilbud på saft, og det er lidt en last, jeg har, men jeg elsker saft og vand. Og de var sukkerfri, dem her, så jeg købte en med grøn æble, en med kaktusæble, og så en med lemon lime, og de behøves ikke komme på kølen. Og en creme fraise dressing fra First Price. Det var det! Så er det lige sådan, hvordan har på køl og lukke køleskabet. Hvem minder? Klart. Jeg ved det sgu ikke. Hvem håber du på? København, fordi jeg er optaget på det. Of course. Må jeg join? Join hvad? Nå, bare sidde. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg har taget mig et glas saft. De skal vinde 3-1, det tror jeg simpelthen ikke på, at de gør, når der står 0-0, og der er en halv time tilbage. Jeg har taget min bog frem. Du skal jo ikke læse, jo. Jo, jeg skal. Nej, du laver bare en klip, hvor du siger, at du skal læse, for lige for at virke. Nej. Fordi jeg skal jo mødes med min gruppe online om 1,5 time. Nå, er det rigtigt. Og jeg tænker, jeg er nødt til bare lige have noget viden om det, vi skal snakke om. Mm.
og vi skal have om ledelsesstile. Og jeg har været til forelæsning med det og det hele, men det er jo ikke fordi, det lige er stikket så godt fast i min hjerne. Så jeg tænkte lige, at jeg måtte finde i min dejlige norske bog her, som jeg har givet sådan noget 800 kroner for. Organisation og ledelse. Ja. Min hjerne skal altså virkelig koncentrere sig. Ledelse som udøvelse af færdigheder. I ledelsesforskning ser vi for øvrigt en fornyet interesse for at ledere. Ej, det var meget dansk jo. Og så kommer der trænger bestemte typer af kompetence og færdigheder for at løse såvel sociale som praktiske problemer. Hvorfor pitchede du din stemme for at læse norsk? det ved jeg faktisk ikke. Denne model blev videreudviklet af den profilerede forskeren Michael D. Mumford. Det tror vi, vil have været. Hvad er det? Nej, i hvert fald nu det. Ja, man kan hente hende. Guk. Skal du med ind? Nej. Nej, vil du bare ligge her? Nå, du vil gerne op. Okay. Jeg har siddet i møde med min gruppe, og nu er den færdig, og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Synes du, det ser god ud? Jeg er lidt i tvivl. Altså, den falder af der. Den er meget færdig. Jeg er altså ikke helt sikker på, om det er blevet godt, det her. Nej. Nå, det er godt, det ikke er jul i dag, så. Så har jeg ikke engang mere til. Hvor langt? Den havde også stået lang tid. Ej, så lang tid var det jo ikke engang. Næh. Så er der simpelthen... Det her, det er Isabels klasse. Hvor sidder du? Der er jul. Jeg sidder lige her, tror jeg. Der er julemad på. Og Viola skal passe det. Skal du? Ej, hvor er du heldig, Viola. Folk er smuttet hjem nu. Jeg har ikke fået vlogger så meget her til aften. Jeg har bare hygget mig, men jeg tænker, der er rigeligt i den her vlog. Umiddelbart i hvert fald. Anden smagt faktisk bedre, end den så ud. Og var faktisk ikke så tør, som jeg regner med. Så jeg kan godt finde ud af at lave en rigtig fint. Jeg er så mæt. Jeg har virkelig fået mig en food baby. Klokken er 9:30 nu, og Niklas skal putte Viola. Hun er overhovedet ikke virket træt, og har alligevel ikke sovet før klokken 10 tidligst den sidste uge. Så sådan må det jo bare være. Hun er i hvert fald lejet og hygget sig. Jeg har hygget mig. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at den her lidt meget i mit køkken video har været hyggelig at se med på. Ellers må du huske at subscribe, så du ikke går glip af mine videoer. Jeg er rimelig god til at ramme en streak med at uploade hver uge pt, så det håber jeg, at jeg kan opretholde. Tak fordi I så med. Håber vi ses i min næste video også. Hej hej!